Denne video er en kort repetitionsvideo af betegnelserne i en trekant. En trekant, som vi har her ABC, det er sådan i geometrisk forstand en polygon, altså en flervinklet figur. Den har tre vinkler og tre sider. Og vinkler og sider kaldes for et for trekantens stykker. Altså der er seks stykker. En side betegnes med vinkelspidsens bogstav, bare som det lille bogstav, så hvis vinkelspidsen det er store B, så er den modstående side, det er betegnet som siden B, og den modstående side, altså den side, der er overfor C, kaldes for C, og den modstående side kaldes A. De betegnelser har vi jo nogenlunde styr på. Så er der også det, at hvis jeg står i vinkelspids C, så er B og A mine hosliggende sider, C er den modstående. Hvis jeg står i A, så er C og B de hosliggende, altså siderne ligger hos A, hvor den anden den står modsat altså over på den anden side. Så kort fortalt, spidser, vinkelspidser, det er med store bogstaver. Sidelængde, det er med små bogstaver, og bogstaverne bliver bestemt af den modstående vinkelspids. Vi har betegnelsen modstående og hosliggende. Så skal vi i en anden video lige få repeteret, at summen af de tre trekanter, altså de tre vinkelspidser, altid vil være 180. Og arealet af en trekant er helt basalt en halv gange højde gange grundlinje. Den højde og grundlinje kan jo ligge mange steder. Faktisk tre.